Jo, hvad så sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Hvis I undrer jer over, at jeg sidder i noget arbejdstøj lige nu, det er fordi, at jeg er i fuld gang med at renovere lejligheden. Og, men derfor skal I knydes for en mega fed video, hvor der, jeg lige vil forklare til starten her, hvad videoen egentlig går ud på. Jeg var for et par dage siden med i Twitch Rivals turneringen i Warzone sammen med min kammerat og streamer Thick Snick. I kan tjekke ham ud i linket ned i beskrivelsen. Han er en mega flink fyr og streamer rigtig meget Warzone her for tiden, og har også en vanvittig challenge, man skal streame hver dag hele året. Gå ind og tjek ham ud. Han er en pisse flink fyr og pisse god til Warzone også, ligesom mig selv. Men vi var med i den her turnering her, og det gik egentlig rigtig godt. Mig og Thick, vi har ikke rigtig prøvet at spille sammen før. Så den måde, vi sådan spiller på, er måske sådan meget forskellig i forhold til hinanden. Og det kan være godt, og det kan være dårligt. I kan jo se i videoen, hvordan det gik. Man kan sige, vi har ikke prækket så meget op til den her turnering her. Vi har prækket lidt og sådan spillet nogle games, hvor vi har spillet med nogle kammerater, men vi har ikke rigtig sådan kunne mærke hinandens spillestil. Så det forklarer måske, hvordan vi spiller sådan tidligt i turneringen, og så kan I så se i nogle af slutgamesene i turneringen, hvor godt det faktisk gik. Fordi jeg synes faktisk, at jeg spillede rigtig, rigtig godt i den her turnering her. Nogle gange kan man have en dårlig dag, og man kan vågne op, og så rammer man bare ikke en skid, og sådan noget, og nogle gange kan man bare ramme alt. Jeg synes, jeg ramte alt, og jeg synes, jeg ramte de skud, jeg skulle ramme. Selvfølgelig lige med nogle undtagelser. Men kan man sige, selve vores taktiske mindset, det var der måske ikke lige helt så meget. Men det kan I selv tænke over og sidde og se, hvordan vi klarer os, og indtil at få noget inspiration til, hvordan I selv skal spille, og hvordan man skal spille det her format her. Det er jo et 2v2 duo-format. Det betyder, at mig og Thick, vi skulle spille mod en anden streamer, eller faktisk andre to streamer, og så gælder det som at få det her mest antal kills. Det er kills race på to games, et hvor jeg hoster, så et hvor det andet hold det hoster. Og så kan det så ud på for flest kills. Så for eksempel, hvis mig og Thick, vi sammenlagt får 20 kills i game, og det andet hold får sammenlagt 22 kills i det game sammenlagt, så er de jo foran med 2 point. Og så næste game, hvis vi nu får 23 point, og de kun får, eller 23 kills, og de får kun 20 kills, jamen så er vi jo så 1 point foran, og så har vi så vundet den runde, og så har vi så kvalificeret os i det game. Og man skulle vinde 3 runder ud af 5, for ligesom at kvalificere sig til finalerne. Så, men ja, tjek videoen ud her, og se hvordan vi spiller, og få en inspiration. Hvis I gerne vil se flere Warzone-videoer, skriv du gerne i kommentarfeltet, hvad for en slags Warzone-video I gerne have. Jeg overvejer eventuelt at lave sådan en loadout-video, hvor jeg viser min loadout sådan fra måned for måned, fordi de skifter jo en del. Og så kan I ligesom få et indblik i det, og få noget inspiration til, hvad for nogle våben I skal bruge, fordi min classes er sådan lidt efter, det er meget, kan man sige, våben, man skal kigge efter, ikke så meget classen, fordi classen det er bare, hvad man godt kan lide at spille med. Nogle kan også godt lide at spille med Amax og Farfar lige pt, men det siger man ikke så meget, fordi det er to AR-rifles, og ja, det siger man ikke så meget der. Men i hvert fald, jeg håber I nyder videoen, og husk nu at like den, hvis I godt vil se mig i flere turneringer, for så ser det videre til Twitch, og så ses vi bare i min næste video. Jeg smutter op i lejligheden og renoverer. Peace out. Come on, Jax, turn the fuck up, baby. Come on, man. Det er kraftigt. Vi har lige slået nogen, der var fucking gode. Kom så, Jax. Kom nu. Der kommer hvad, vi holder. Jeg tænker, vi lader en fyldt venstre igen, okay? Vil du lande på taget her med mig? Lande på taget her med mig. Hvad for et tag? Kom over venstre. Jeg lander lidt længere væk. Orange, bro. Orange. Nå, deroppe. Jeg lander ved jorden. Okay. Jeg har god skyst til at starte med her. Der er et helt hold nede der, hvor flyet har landet. Det er derfor, jeg vil bare ikke have, at du lander ned for at dø. Det vil bare være top. Jeg er safe her. Super. Jeg tror også, der er god loot her. Finder et par chest, har det fedt. Der er noget mælk. Everything is good right now. Vi chiller. De løber lige under mig. Jeg sjæler et par kills, så er jeg væk igen. Der er en rød chest, den skal bare bede om. Guys. Jeg bare bruger mig. Du er stadig rigtig mange meter væk fra mig. Det er fint. Jeg tæller lige nu. Jeg er helt safe lige nu. Hvor mange lande der er på taget? Der er ingen oppe på taget lige nu, men der står et team hold under mig. Det er 4 mand, og de fighter med et andet hold. Jeg har en airstrike. Okay. Jeg spiller den altså bare lige... Vi har over til Lutter. Okay. Men lad os jeg har to sek. Men smid mig din penge, smid min penge. Bliv op på taget. Anna. Jeg kaster det op på taget til dig, okay? Ja. Jeg håber det kommer op. Jeg håber kraftedeme det kommer op. Du skulle bare lande. Det gør det. Oh my fucking god. Du skulle bare kaste ned under. Vi beder. Du bare tager det. Nå, selvfølgelig. Hold kæft, hvor er jeg dum. Jeg hører dem. De er lige under os. Jeg har lyst til at hoppe ned på det og få min heartbeat.
Jeg hopper ned. Nej, bro. Fuck. Chiller du lige der? Chiller du lige der? Ja, jeg chiller lige her. Okay. Jeg står og holder dig. Kan du se ham? De har også lige fået loadie. De har også lige fået loadie. Vi skal væk. Vi skal have vores eget loadie, og så skal vi væk, bro. Ja, det skal vi. Jack, ned på loadie. Ned på loadie, og så skal vi væk. Jeg kører ghost fra start. Same. Fordi de er lige poppet UAV på os. Der er fucking ingen chancer. Jeg har bare ikke heartbeat på den her. Det er lidt rip. Jeg er heller ikke, men fuck det. Har de nogen kills? 0-0. Alle sammen 0-0. Jeg skulle på nogen derovre, der ikke har loadout. Det kunne være interessant. Kom derovre imod, hvis jeg... Bare løb langt om højre herovre, I guess. Er du klar på at spille efter dem herovre, eller hvad, Jax? Ja. Det var nok lidt testet, at jeg ikke har kørt kart i game her, men nu ser vi. Hvad er du på lige nu? Ja, jeg er okay, jeg har pistolen. Okay. Det er fint. Jamen, jeg vil slutte en pick for at få en UAV lige nu. Kommer en Bertha. Third party. Står stadig ikke op på grund heroppe, ja. Jeg har en gratis kill på ham. Jeg har en deadie. Jeg har en gratis kill på ham. Op og have fat i ham. Ja. Jeg har ham der lige om lidt. Hvis han fucking ikke hopper af, mand. Han er over på et andet tager, ikke? Jeg har ham lige om lidt. Jeg har ham her. Nice, han dude. Havde han noget specielt? Ikke rigtigt. Enemy marked. Han har en munition box, hvis det er... Har du brug for det? Der er smæk på derovre. Munition box med, Jax. Munition box med. Jeg har kastet den over til dig. Ja, det er sat. Nu ser vi, om den virker, den der. Spise et eller andet, ramme et eller andet. Destroy et vehicle, ramme det ikke noget. Der er smæk på derovre. Jeg tænker, vi går op på taget. Kom over højre side på mig, Jack. Og højre side på mig, så tager vi sippen op. Jack, jeg er løbet højre. Ja, jeg er med. Der var bare nogen op på taget. Jamen, det er så fint. Jeg bliver spottet. Er en drone, eller hvad? Nej. Jeg stod her, så hvis de pusher dig. Nice. Jack, jeg løber også over til sippen. Jeg løber over til sippen. Se om du kan komme væk på det der. De er fuldt smæk på det andet. Jamen, jeg har så mange nerver på, og jeg kan ikke gøre noget for at få dem væk, mand. Kan du give mig pings? De er inde i det der vindue der, hvor man kommer ud. Jeg tror, der er kigge på mig. Chill, de der. Bro, vi skal væk herfra. Down ham. Jeg bliver nødt til at spille efter for finish på ham. Ja. Oh my god, de står oppe på taget lige bag mig. Der er tre oppe på taget. Jeg har næsten finishet ham der. Ja, han løber væk. Ja, kom væk, hvis det er. Hvordan hører jeg ikke nogen af dem? De er virkelig fucking gode dem der, de skal ikke bruge tid på. Nej. Jeg tror, det er det ikke... Jeg ved ikke, hvad for hold det er, der. Lige for hellere være der shield her, end det her. Jeg lander loadout på dem, Jack. Ja. Gagger, han er ved at dø. Det lyder godt. Der står to lige nu. Jeg ved ikke, hvor de kom fra, at ryggen på mig sådan der. Ja, faktisk. Kan du godt bare fuck af, eller hvad? Chiller jeg lige? Tror bare, jeg er på egen ben lige nu. Det går nok. Super. Der er bare en vej, det er væk derfra. Det er så dumt, jeg spiller efter det full kill der, det kan jeg godt se nu. Jeg skulle bare spille passivt, altså. Der var alt for meget smæk på dem der, til vi gad, altså. Ja, de var virkelig gode. De ved, hvad de lavede af, ja, præcis, så der er ikke noget til at rush dem. Men fuck nu, dem, nu kører jeg bare videre. Ja, det er fint. Jeg prøver at se, om jeg kommer over og stjæle nogle af deres kills. Gør det. Ja,
Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med den her fucking AUG her. Der bliver penge i hvert fald. Har du slet ikke nogen ting? Der er loader, der bliver på mig. Jeg har alle mine ting lige nu. Så bare jeg siger fuck det, og så tager han min kar. Jeg spiller efter at få nogle kills på dem her, Jax. Ja. Nej, jeg død. Du bliver nødt til at købe den. Ja. Han er også double threat. Er du ghostet eller hvad? Nope. Okay. Kom nu. Check dernede, ja. Lidt flere dus. Op på taget. Hvor er det Kvistgaard? Kom der. Fuck off, bro. Absolut ikke på UAV. Hvad mener du skal på den her, selvfølgelig? I need recon on my position. UAV entering the AO. Nej! Perfekt. Bare løb super, Løb super, Jax. Kom væk. Får ikke lov til det der? Jo, de lover dig, de begge to nede. Nej, men det ved jeg nu de op. Jeg ved ikke, spil den, som du vil. Finish. Nej! Min farfar under mig, mand. Selvfølgelig gør han det. Ham der er sig. Han er ikke med i turneringen. Det ved jeg sgu ikke. Gagger, han er død. Jeg tror også, Kony, han er død. Fanden er loaded i den henne? Let's go, Jax. Lad være med at lande på Gaga, for guds skyld. Men det kan godt på land herovre. Hvor var det nede, Anne? Du er her. Ved på gas. Spil den sikkert, Jack. Spil den sikkert. Bare lidt dus, mand. Jeg har fandme mange selfies af dem der, mand. Ja, kom nu. Pony, væk. Jeg forstår ikke, hvor heldige de er lige nu, Jax. Det er helt vildt, hvor heldige de er. Jamen, fik de alle derovre, eller hvad? Ja, de gjorde så. De er så fucking heldige. Mange kills har de? De har... De har 8 til vores 4. Der er endnu et hold på dem nu. De har taget. Hvor fanden er den chest, når den er endnu? Nu? Tror muligvis, jeg har landet et sted helt uden noget loot, hvilket er fucking lækkert. Eller med masser af loot. En dollar mere! Han død. Nej, hvor er det sindssygt! Han overlever det der! Sindssygt, Jack. Sindssygt. Så har du lige loadout, og så er vi begge business. Ja. Har du fået loadout? Ja. Og det er safe zone. Okay. Han har lige wiped alle der dernede. Der er fucking meget loot dernede. Men de har også forbrugt deres gulag nu, så det er fint. Er det ikke det? Nej, Gargard har stadig sin. Ja, Gargard han har stadig sin, ja.
Kan jeg smide en lille penge, så jeg kan lige få nogle plader? Bare lige smide dem ud over. Ja. Vi kommer også i en rigtig træls situation med dem, vi mødte, mand. Det vil jeg godt lige hilse at sige. Du spillede den ellers. Åh, hvor var det sindssygt, det du lavede, mand. Du var så tæt på at lave det sygeste, jeg nogensinde har set. Hvor kan jeg smække på? Ja, det var bare lige ved næsten. Jeg overvejer altså virkelig at løbe dernede, hvor de er, fordi der er så meget loot dernede. Hvor? Dernede i hangersne, hvor de er lige nu. Hvad med der, hvor jeg døde? Det kunne vi selvfølgelig også prøve. Jeg ved ikke. Jeg tænker, vi skal i zonen. Skal vi bare i zonen? Hold. Bro, jeg skal heal. Jeg skal heal. Du, kom tilbage, Ja, vent. Skal du løbe? Vil du løbe om? Jeg ligger bag bil, jeg ligger safe. Wait, what? Jeg ved ikke, om jeg kan spille efter dig. De smider den ikke om på mig. Jeg er safe. Jeg ved ikke, hvor jeg er. Fik du en? Ja, jeg fik en af fodkædet. Jeg har en daddy, hvis der er heartbeat. Jeg kan ikke komme ind, mand. Bro, jeg kan heller komme ind. I'm stuck. Jesus Christ, lad mig komme ind. Hvor var de henne? Slå hen, Jax. Knocked ham, der blev du nødt til at spille på. Ja, spiller også på den. Ingen hit. Corny, han er død igen, det er så vigtigt. Chiller du? Er du okay? Ja, er det fint. Du skal ikke lade sig vand. Jeg skal have noget fucking mælk sted. Den ene, han var allerede krydset over til superbil. Skal bare højere om. Vigtigt, at Corny, han er død. Ja, enig. Gaga, den ser også lidt presset ud med hans penge. Ja, han gør så. Oh shit, de står... Jack, de står... Jeg ved ikke, hvor de er lige nu. Der står nogen på super, der står nogen lige foran dig. Lige foran dig til venstre nu. Lige foran dig til venstre nu. Jeg er bare... Jeg er død, jeg kan ikke gøre noget, jeg er død. Jeg løber hele vejen højere om her. Jeg kan ikke komme rundt om. Bro, vi spiller aldrig zone det game her, jeg tror det... Vi venter den du. Jeg panikker fucking meget lige nu. Vi er heldigvis hurtigere end zonen. Jeg er død, Jax. Jeg kan ikke... De står og holder mig. Du bliver nødt til... Jeg ved ikke, om du vil hjælpe mig, eller om du er klar til at løbe. Nej, det kan jeg ikke. De er lige blevet dræbt af det andet hold. Hvor er det chancen? Det andet hold, det kommer fra vores venstre lige nu. Men de kommer til at sidde og holde os nu. Jeg kan ikke ramme ham der. Jeg er så ringen. Død. Sindssygt fint, Jax. Sys. Var det bare ham? Det var teamwork på dem her. Der er et helt hold til lige siden af. Jeg skal ikke bede om. Jeg har en playbox til, når det er, at... Hvordan fuck har Pornhub kommet ind igen, bro? Har du Wolfblades? Jeg er død her, Jax. Jeg er safe på en eller anden mærkelig måde. Jeg er safe på en eller anden mærkelig måde. De står alle sammen over til dig. Vi er nødt til at fighte dem, eller så er vi død. Nej, vi skal bare ind safe op til højre. Okay, men det er fint. Så bliver du nødt til at løbe. Jeg kan ikke løbe her. Okay, så tager vi en close på blåen. Blåen. Vi skal trap dem nemlig. Lige foran dig. Eller hvad? Nej, jeg siger du foran mig, så du bliver nødt til at kigge til venstre, når det er. De kommer også til at krydse over og åbne et eller andet sted lige om lidt. Jeg kaster en placebox, my checks. De er rigtig langt væk. Okay, super. Så de er også bare hudinet den anden vej. Hvor mange kills har du? Jeg har 2 kun, men Okay, det er fint. Vi er i live. Ja, det er så vigtigt. Jeg har 5. Så længe vi ikke kører. Nej. Men de er herovre. Vi bliver nødt til at se, om vi kan... Jeg ser dem hernede. Jack. Hvor mange er de? Udvar, kun én. Kommer du? Næsten cracket. Spørgsmålet er, at vi skal krydse over nu. Vil du med over nu, eller vil du faktisk... Ja, med over nu, og så får vi dem på vej ind. Please, ikke fang os. Jeg tror også bare, at de løber helt over på broen af. Tror jeg også, ja. Bare kom op på den hæklet her for nu. Man kender sig de andre. Jeg ved det ikke, jeg turde ikke at kigge lige nu. De står stadigvæk derovre, Jack. De ved ikke, vi krydser over.
Vent. Ja, vi venter med at skyde til de leverer. Bare vent. Jeg slider så fucking meget dybt over, jeg stinker stadig af pis. Okay, lad mig tjekke scores. 9, 5, der står 14-7 lige nu. Jeg kan ikke ham noget. Det var ham. Du, teammate. Han var nasty, ham der. Det er manden, der er pisset i bukserne. Det er fandme også mærkeligt game, der var en der er selfless. Der er ikke nogen, hvor de kører sådan 100% for lige nu. Nej. Jeg ved ikke, hvordan de nogensinde kom ud af den der. Vi sidder også bare med en 10kd lobby lige nu, eller sådan noget. Gagger, han har en 5kd. Pony, han har en 3. Du har en 3. Jeg har en 2-8. Jeg spiller den her op sammen med dem for nu. Jeg tror, vi skal længere. Vil du bare fortsætte op, eller hvad? Så skal jeg flere kills end dem. Så igen, der er stadig rigtig mange tilbage, så der er stadig mange kills for os. 100. Men prøv at stille hvis vi kan holde os i lige. Jeg tænker bare, lad os komme frem. Det er rigtigt. Den er ikke dum. Der sker noget her også venstre. Ja. Der er bare mange kills, der stadig kan nå at få, hvis vi er nede dør. Men du skal op på venstre på. Ja, jeg er på vej op. Bare lige op herovre. Vil du op på bakken deroppe, eller hvad? Ja. Okay, det er du er 100 meter ude lige nu. Jeg har en masse... Jax, jeg er blevet til at vende om. Jeg har fucking mange, der fighter herom bag mig. Jeg er blevet til at vende om. Det er en solomission, du går ind på. Du dør, hvis du gør det. Jeg ved bare, der er kills herovre. Er det chancen i branchen, eller hvad? Det er sgu ikke. Så siger du har dem. Hvis du går ind og dør, så til dig. Du kommer nok til at tilte, men det er fint. Der er sniperkrig hernede, er det ikke det, der sker? Jeg skal væk herfra. Jeg kommer også mig. Vi bliver nødt til at samle server. Der er så fucking mange på mig her, tjek. Der er så fucking mange på mig, dude. Nej! Bro, hvad er fuck, man. Jeg kommer over til dig. 200 meter ud. Jeg bliver sniped på siden, det mener du ikke det der? Cringe! Er du safe? Nej, det er du ikke. Jeg aner ikke, hvor jeg bliver skudt fra, bro. Okay. Hvad mener du? Jeg stod en eller anden bobber, mand. Vi kan bare lade lige ud, og så se om de andre de dør. Ja. Oh my god. Jeg må sjæle de sidste kills, jeg kan, fordi at... Jeg har heller ikke lyst til at dø nu, hvis jeg dør. Nej, bare lad være med at dø. Bare hold dig i live, så meget du kan. Jeg skal prøve så vidt som muligt. Ej, det er også bare et træls game, hvor vi lander der og returns det. Ja. Cheater han om der. Hvorfor ved han, jeg er her? Jeg er ghostet. Nej, du er ikke. Er du så? Jo, jeg er så. 100%. Jeg købte dig jo ind, og så købte du loadout. Jeg er 100% ghostet. Jeg ved ikke, om jeg cheater ham der. Vi har 9-16 lige nu. Det er bagud, men det er ikke meget bagud. Ja, de skal ind i zonen dem derovre, så udnytte det. Der står nogen nede på det hus der, som ved hvor jeg er lige præcis, jeg ved ikke hvorfor. Bare finde sig, ja, sådan mand. Det er ham der fik mig. Okay. Det er gratis kælder han der. Han skal ind. Sygt dude. Og bro. Det var også for vildt. Straight up. Hallo ven. Vi lander ned på. Der er stille. Nogen på. Vil godt. Jeg finder mig til fingeren der. Stille. Oh my god, det må være det Thailand. Ja, det er så. No. Var han ikke lige død, ham der? Nej, han er selfies, havde han ikke? Jo. Nå. Det ser også ud til, at de har de problemer nu. Ej, det er de sgu ikke. Men der er ikke særlig mange tilbage. Det er fint nok, det er fint nok. De er godt nok foran med 6 lige nu. Jamen fuck, 6, det kan vi sagtens komme. Det er ikke noget problem, det er ikke noget problem.
Prøv at du har også bare haft et fucking uheldigt game, at du ikke kunne få flere kills. Det er fint, det er fint. Jamen det er fordi, vi lander train station, og vi løber rundt hele gamet. Ja, men så vi dør til de sweats der, men det er også bare fucking uheldige. Ja. Men der er snart ikke flere hold tilbage. Ja, de kan max få, de kan max få et eller to kills mere, så det er fint. Han ja. Ser ham på højre side, han får et kill her, det er fint nok. Det er 7 foran. Ja, de kan max få 3 kills mere, så det er fint, whatever. Prøv, vi må bare turn up næste game. Ja, ingen problem. Vi skal bare, igen, hvis der er sådan en situation der, hvor der bare er nogle switch, bare Houdini væk derfra, 160 grader, eller 180 grader væk. 100. Vi spiller mod 2 enmandshold. De er 8 foran. Jo, oh. Oh, der fik en der. Okay, de kommer 9 foran, det er fint. De kommer 9 foran. Det er fint. Ja. Det er fint, der. Yo, GG's lads. GG's, well played, man. GG's. De har livet. Okay, fair nok. God for, at de så med der game. Hoster vi, eller hvad? Det skal virkelig pointe ind. Men de har, altså nu, hvis de spiller close, så spiller de bare safe. Ja, det er fint. Ja, det er fint. Det gør vi også for. Og se, om vi bare kan tage easy kills. Muligvis en chopper, så vi tager chopperen i boneyard, hvis den ikke forsvinder. Hvis det er switch, så er jeg fucking ham, der er løbet. Ja. Go chatting, man. Turn me the fuck up. Jeg elsker chatten. Vi elsker chatten. Vi elsker chatten. Vi har et hold kommer med. Et hold. Jeg lander ned i kuplen. Man lige ind i vinduet. Jeg er på første sal. Fint. Kommer ind her. De flyver væk, de lander her ikke. Kodet. Jeg tror bare, det er lige. Jo, de lander her kraftedeme. Jeg har et gratis kill her. Jeg har to gratis kill her. Der er noget en. Sygt. Jeg er optaget, helt optaget, Dex. Der er to, der lander på mig. På taget? Ja, helt optaget. Kan jeg så gå ud og nakke ham derude? Jeg ved ikke, hvor den anden han er henne. Jeg aner ikke, hvor den anden han er. Jeg spiller den super sikkert. Ja, bare gør det. Jeg har fuld kød på den her. Sygt. Hvordan er du downet? Ja. Jeg har hoppet ned til dig. Jeg har hoppet ned på anden etage nu. Der er en til jer. 100%. Jeg aner ikke, hvor han er henne dog. Men der er der skyder med dem der. Det er bare en decoy. Nej, nu. Nej, det er dig, der er under mig. Det er mig, jeg er under dig. Jamen, er det dig, der har decoyen? Ja, det er mig. Jeg prøvede på, at jeg kunne bait ham ud. Vi chiller nu. Vi har vin. Nej. Har du en vin? Nej, men vi har råd til loadout. Sindssygt dyrt. Jeg kører ikke vin, hvis nej, det har jeg også. Eller ikke pop den. Ikke pop vin. Prøv, vi kører, Jax. Kom. Helikopteren i loadout, den er, eller helikopteren i boneyard, den er ikke taget endnu. Okay, fint. Så er det ikke bare over på boneyard og så pop en pop UAV. Så kommer en heli bag også nu. Det er fint nok. Der bliver fightet derovre. Gaga, de fighter lige nu. Jeg ved ikke, om vi skal pop UAV. Det tænker jeg ikke, vi skal. Nej, ikke lige nu, nej. Jeg skal have en self. Jeg skulle have købt en self. Fuck it. Det må gøre at blive næste gang. Har du sniperskud? Ja, her. 8. Godt nok. Det er lige her. Baden er lige der på tørre. Ellers skal vi tage den der. Løb efter den der. Løb efter kopteren. Jo. Dæk der. Det er langt væk. De går efter chopperen, det er derfor. Der er lige nogen, der er blevet klostershakket her på mig, dude. Så vi beamser ham der. Lige ved siden til venstre for mig. Ja, jeg siger. Der får vi UAV. Jeg plater. Bro, der er mange. Det er fint. Vi chiller lige nu. Der er to, der pusher mig, bro. Der er en. Vigt. Ham på højre eller venstre.
Kom her. Han er cracker, cracker, bro. Jeg har dig. Vigtig trade. Var det alle? Cool. Ja, det er både og. Der er helt hold herovre. Skal vi tage helikopteren? Du kan godt tage helikopteren og break, jeg løber herovre. Du kan godt tage helikopteren og break, hvis jeg. Ja, spil sikkert. Ja, jeg skal prøve så vidt som muligt. Har du stun på? Nej, jeg har heartbeat. Jeg spiller den bare på væggen herovre. Jeg spiller den topsikkert lige nu. Gider ikke noget bullshit. De har lige revivet herinde, bro. Det er fint, så beder jeg bare om ham. Så får du bare ham, der hopper ned. Han ved ikke, hvad der. Lige på en stor skunde. Der ligger en downet herinde. De har lige fået kød fra ham. Det er lige sådan, bro. Jack, der sidder et helt hold herinde, bro. Lige her. Sygt. Oh. Der er et helt hold bagved. Helt hold bagved, Jack. De er gode, dem der bagved. Er det så bare væk? Ja, ellers ikke for eksempel, de pusher os. Jeg er helt tør for plates. Push ud nu, Jack. Push ud nu. Down, bro. Han er død. Det er sindssygt, dude. Er der flere tæt på? Ingenting på heartbeat lige nu. Ingenting på heartbeat overhovedet. Jeg har brug for nogle plates. Jeg har 4. Jeg køber bare nogen. Ingenting på heartbeat overhovedet. Ingenting. Hvad kæster du? 4 lige nu. Jeg har egentlig en plate her. Stop. Skal fart på, vi skal virkelig have fart på. De står stadig over i den anden bygning, Jacks. Stop dem around, de kan se. For helvede! Han er downet, teamet. Det var ham, ikke? Han der. Ja, bare ham. Jeg skal lige over hans plates. Der ligger hun her. Jeg chiller. Der ligger en plate her. Ja, jeg chiller. Vi skal bare lige ud. Lad os tage den der værter. Ja, lad os bare gøre det. Hvor er de henne på mappet lige nu? De render rundt op i fucking... Jeg har ikke lyst til at poppe UAV, for der er muligvis mange kills oppe ved dem. Ja. Står nogen lige foran os herovre. Lige foran os på TV. Vi skal bare bede om. Men vi skal tage Bertrand. Jeg er ikke Bertrand. Nej, vi dør, hvis vi ikke tager Bertrand, dude. Bare lad være med at køre direkte på dem. Bro. Jeg har en... De cracker en af dem. Jeg popper en UAV. Jeg lige popper en fucking UAV. De er to hold. Det der, det skulle ikke gå ind på. Det skulle ikke gå ind på det der. Det gør jeg heller ikke. Jeg prøver at se, om jeg kan sjæle kill her. Gør det en gang. Der er noget en. Jeg ser lige, om jeg kan lade op på Superstore. Gør bare det. Oh shit, Jack, jeg har brug for pick-up. Du skal tilbage. Med zonen, eller hvad? Ja, du skal tilbage, ellers er det. Det der, det er en suicide mission. Kør. Måske top super, hold dem alle sammen. Det er gratis kills, det der. True. Vi har solen lige i røven. Der er bare nogen lige herinde. Jeg håber ikke, de dør i stormen alle sammen. Tror du det? Jeg har ingenting på hardt. Det tror jeg, de gør. Jeg tror, der er nogen nede under. Ingenting på heartbeat overhovedet. Vi bliver nødt til at tage Bertha bare for at gave. Ned til Bertha her. Jeg tager bare Bertha herover. Ja, tager den her herover. Og du er det solig fede svin. Oh my god. Skår du loadout? Ja. Pas på, der er rigtig mange, der kommer derovre venstre side, Jax. Hvor er han ikke? Han mimer ham der! Han er downet. Hvorhen? Lige på de knier, eller hvad? Ja, lige der, hvor jeg døde. Jeg bliver skudt fucking langt væk fra. Ej, han mimer ham der! Hvad sker der? Jamen, jeg fucking hopper ud, og så tror jeg gas med på hipfire ham, tror jeg det er. Åh, bro. Jeg ser ham dernede. Jeg har downet ham. Hold da lige, du har ikke været i Kulak, vel? Nej, det har du ikke. Nej, det har jeg ikke. Så bare lige komme ind og få mine ting derinde ude i zonen. Jeg får ikke Ghost, desværre. Og jeg får heller ikke en kill dernede. Ja, jeg skal bare væk.
I need to get away, my sir. Markman til Tyron eller et eller andet. Hvor jeg fik hitmarker, men stod der ikke skadet ham. Oh my god, dude. Oh, jeg fik en fucking kill. Okay. Safe place. Vil du lige, vil du check score? Vil du check score? De har 4-3, og vi har 21, så de får med 1 point lige nu. Der er jailbreak. Oh, hvor er det vigtigt. Yo! Hvor er det fucking vigtigt. Yo, bro, is Jax allowed to play because of the jailbreak? Ja, yeah, selvfølgelig, yeah, selvfølgelig er det. Yes. Okay. Ja, okay. Jagter du bare ham der, eller hvad? Ja. Så du skal have med, at han har 3 timer, så jeg kan komme ind nu, på grund af jailbreak. Ja. Kan du tage den der, måske? Jeg kører herop, og så spiller den altså bare sikkert. Hans teammate, eller han har ved nu? Ja, altså. Han er fucking downed. Oh, han er... Oh my god. Han er downed? Jeg skal væk her. Nej, ikke land. Jack, du må fandme ikke land. Gå dig ind her. Oh fuck. Det er så risky, det her, dude. Der er rigtig mange herovre. Jeg græder. Bro, du skal bare væk herfra, tror jeg. Men når du kan få nogle beams deroppe. Okay, er du helt fanget eller hvad, bro? Jeg får rate Messi. Jamen nej. Skal du fjerne alle pings? Tak. Sygt. Jeg er stadig helt der. Hold heroppe, bro. Nej, finish, bro. Det er free real estate, der er det 100. Bro, han sagde... 46 meter til vores venstre, Hey bro, ham der er en herop. Jeg kommer. Han er lige herop. Downed, bro. Så er det 36 meter. Lige ud foran. Her. En eller anden, dude. Hvor ser du? Vi har snappet over for venstre, dude. På det blå skur. Ja, ham der er 27 meter foran os. Mark the target. Hvad mener du? Der er no way, ham der han... Så han mig. Har jeg penge til dig? Det har jeg ikke. Fuck, jeg er i en lorte position her. Jeg er i en fucking lorte position her, ja. Jeg kan altså ikke love noget. Jeg kan ikke love noget. Nej, du skal bare ind i zonen, hvis du kan. Eller hvad fanden du laver, jeg ved ikke hvad... Han lå under. Ja, super sygt. Jeg bliver nødt til at se, om jeg kan få deres loot-tags på dig. Ja, jeg bliver nødt til det. Jeg er lidt på, at UAV er ikke ghostet. Det kan jeg fucking ikke lide, dude. Det kan jeg fucking ikke lide. Oh, bro, kig godt have nogle penge. Han har Sky som der. Ja, jeg bliver nødt til at bare spille. Ja, altså. Ja. Hvor har jeg bye? Er der ikke best call dernede? Altså, nej, lige ned foran dig, Der. Okay, sindssygt dyb. Det er ret safe, tror jeg. Ja, det er... Jeg fik aldrig min kill fra ham den ene. Nej, men vi fører lige nu med... Vi har 14, og de har... Jeg har 11, så det er 3 og så 9, så vi skal... De er 6 foran. De er 6 foran, ja. Åh, nu er de 7 foran. Prøv, du kommer bare ned. Der er loot dernede for dig, eller ikke? Nej, land på orange. Nej, jeg er død. But what? De kom lige bag. Nåååå. Vi ser ikke, hvor der er ikke. Det er et helt hold. Vi skal også bare ind i zonen nu. Jeg er kulant! Ja. Åh, gud, det er sådan forbi. Der var ikke nogen, der klarede kontrakter, mand.
Bliv i luften, så lidt du kan. Nej. Jeg har gush nu. Slip på stedet. Sorry. Here you go. Tid for at komme og loader, så vi må bare køre den ground looter, jeg tænker. Vent, ved du hvad, jeg venter faktisk til at se, hvad Pony. Jeg landede på min loot. Fordi Pony hopper gag og der har jeg landet på min loot, Jax. Bare i orden. Hvorfor kaster du dømmer af det med Pony? Han nedlagde lige min truck. Nice one, Pony. I hated that truck, honestly. Hurried up. It's really late. You shouldn't drive anymore, seriously. Oh yeah, it's forbidden here. Den er så ringen, den er RPD! Jeg får stress! Jeg må se, om jeg kan få dig igen. Så runder han mig bare med en farfar, så fandt han en farfar. Hvad har jeg, mand? Ingenting. Kom, tjek score og læg sammen for. Vi har 14, og de har 14. Jeg tager lige foran med 9 lige nu. Goddamn. Så er jeg ret sort ud. Ja, det gør det. Jeg må løbe op og se, om jeg kan dræbe Bounty og få penge til at købe dig ind, da jeg ser ingen andre chancer. Jeg bliver nødt til at bare gå crazy mode, I guess. Eller hvad? Hvad vil du have, jeg skal gøre? Skal jeg ikke bare se, om jeg kan frag? Og hvis jeg dør, så er det... Altså... Jeg ser, hvad jeg gør, Jack. Hvad? Jeg ser, hvad jeg kan gøre. Ja. Har du en mæssigt tak for rated på de 4-5 viewers? Okay, Deems. Evil, bro. Havde de dullers dem, du dræbt? Jeg ved det, jeg skal nok tjekke lige om lidt. Jeg ved bare, at de var pinnet af nogen, så jeg ved ikke rigtig, om jeg turde det derud. Gag er hun død, det er så vigtigt, bro. Jeg har næsten råd til at klippe derud. Kom her, bud, kom bud. Ja. Prøv lige at død. Ja. Er han helt død? Nej, det var Gekker, der var død. Tak for mig. Stille. Der er flere på mig. Der er ikke noget at gå galt i dag. Jeg spiller fucking godt i dag. Hvor har jeg en vej? Jeg har fandme været uheldig i det game her. Hvad har du her? Fuck, jeg har ikke råd, bro. Jeg bliver nødt til at loot dem her herude, se hvad der sker. Ja. Hvis jeg dør, så dør jeg. Så jeg kan ikke gøre mere. Please, have fucking mange dadler, drenge. Det er nok. Ja tak. Så lander du bare på deres lander her, præcis. Hvem var jeg hoppede i hovedet på, egentlig? Hvis du har ham derinde der med AFD'en der, så er jeg nødt til at få ham. Vi skal have nogle kills.
Bro, vi chiller, bro, vi chiller, vi chiller. Ja, vi chiller, vi chiller, vi chiller. Jeg har lige været gulang for at kille ham der, så det er ikke så det er lidt anti. Ja, det er fint. Fuck, fuck, fuck. Jeg tror, vi kæmper til aller sidste fucking blod. Hvor var du væk nu? På stenen lige her omkring. Jeg kan ikke lige give dig mere præcis. Okay, super. Jeg spiller Tane af Quarry lige nu, og så ser jeg bare, om jeg kan bare lige fikse for nogen. Hvorfor? Oh my god, nu vil jeg få ham med en fucking pistol, dude. That's pretty cringe. Jeg lagger fucking meget lige nu. Der er en recon herovre. Ja, jeg tror så bare, jeg går full send. Vi er 10 kill bagud. Jeg bliver nødt til at bare... Der er hold på mig heroppe i den her bygning, hvis jeg er du med mig. Ja, jeg er mere på vej. Fint. Så bare de rusher med. Det bliver lidt problematisk. Jeg har også en daddy. Det er ondt. Jeg skal lige på fuldet. PT over mig, Jax. Hvor? Op i den der, jeg ved ikke om du kender, der er sådan en trappe. Jeg kravler på stien herude. Oh, never mind. Hvor kan jeg se dem? Jeg tror, jeg er fuldstændig død her. En af to, der flyver ind lige her, Jax. Jeg er fucking topfanget her, hvis de sniper med de der lorte hoveder, jeg sværger. Oh, jeg knipper deres mødre. Nej! Nej! Fuck, hvordan siger det der? Jeg er så forvirret lige nu. Der er bare smæk på lige nu. Jax, de er foran 8 lige nu. Den er ikke helt tabt. Vi kan ikke vinde, Jax. Vi kan ikke vinde. Det er game over. Det er en GG, mand. Åh, pis, mand. Hvor meget er de foran?
De fører med 7 lige nu, og der er 4 tilbage. Okay, igen. Du har spillet så vanvittigt her til sidst, man. Holy shit, bro. Fuck mig. Vi tager det sidste kill, Jax. Tag så det sidste. Det er en GG, mand. Det er en fucking GG. Oh my god, mand. Og du spiller så vanvittigt til sidst. Yo, GG's, man. You're nasty boys, honestly. You guys GGs. Are amazing as well. Both the guys. Oh, that was a tough game. Oh my god, man. Oh man, I'm a good guy. How many new games did you guys play? Oh my goodness. Like, this guy, like, how can... Så formøder vi også dem her lige nu, man. Fuck, hvor piss. Det er jo det bedste, vi kunne møde i det værste. Det er de bedste af de værste spillere, den der. You know what, man. I'm a follow along with you guys the whole way. Oh my god, man. It's a fucking pleasure. Fucking hell, man. GG's. Det var sindssygt forsøg, Jax. Men det er også det er nogle vilde spillere, vi med til sidst. Vi taber med 3 kills. Vi taber med 3 fucking kills. Fuck, det er så uheldigt, som noget kan gøre. Noget kan være. Men prøv lige at se, hvor godt det fungerede der det sidste, hvor vi begynder at spille sammen og begynder at spille defensivt. Ja. Og så begynder at tænke, vi ikke bare tager et firemandsquad ud, der fucking sidder og sveder den med alle deres håndflæder. Vi begyndte at spille fucking godt til sidst. Men Jack, du skal tænke på, prøv at tænke på, hvor lidt vi har spillet sammen. Og tænk på, hvor forskellige spillere vi er. Altså, jeg ved godt, jeg har meget at lære dig, men jeg er så aggressiv i min spillestil kontra dig. Det er jeg da også, men jeg ved godt, hvordan man skal spille, når det er kort. Men klogere aggressiv er du. Jeg er bare som sådan en hund uden snor, der bare... Det må man også gerne være, men det kan man bare ikke være i en quad, når man kun er en mand alene på en mission. Nej, jeg ved det godt. Så det var det, man skal lære. Altså, jeg var også sådan der til at starte med, men så fungerede det bare ikke i nogen games, så tænkte jeg sådan, så hellere prøve at få nogle kills, end at bare gå ud og dø. Og det virker så ret godt. Fuck, mand. Det har været en fornøjelse at spille den her tourney. Fuck, det har været sygt. Jeg har da også smag på. Altså, vi har jo vundet noget. Jeg ved så ikke lige, hvordan vi får præmiepengene udbetalt. Det har jeg aldrig helt fundet ud af, men det er sgu Travis her. PayPal 60 dage efter. Så går lige 2 måneder, før vi får dem. Hvordan? Jamen, jeg ved ikke, hvordan man får. Altså, nej, fordi jeg har ikke fået nogen penge for Travis før. Der stod ind på deres hjemmeside, at alle præmiepenge, de blev udbetalt via PayPal eller din valgte udbetalingsmåde fra Twitch 60 dage efter turneringen. Ja, men hvordan udbetaler de dem? Det skulle jo anmode om det. De skal ikke anmode om skid. Ja, de udbetaler dem ikke bare til din Twitch konto. Selvfølgelig gør de det. Jeg har ikke fået nogen penge fra dem endnu. Og jeg har fået nogle penge på gang. What? Nå, bror, det finder du bare ud af. Jeg går ud fra, at de bare sender dadlerne til dig, og så må du styre, hvor du vil med dem, om du vil købe coke og luder for det hele. Men fuck, det har de været... De burde jo splitte dadlerne. Jeg ved nemlig ikke, hvordan det fungerer. For jeg har ikke fået før. Nej, bror, det finder vi ud af ikke på et andet tidspunkt. Det er så fint. Nå. Oh my god, vi taber med 3 point, mand. Fuck, dude. 3 point. 3 fucking point. Nå, jeg vil sætte med hobby coin. Jeg er helt ren ud. Ja, det er i orden. Det har været en vidunderlig fornøjelse, Jack. Det har været nice. Tak for, vi må øve os til næste gang. Mand.